I danske medier kan landsholdsspillere være verdensklasse i en kamp og få dumpekarakter i den næste. Men læser de danske piger i det hele taget om dem selv i avisen? Altså jeg gør det helt bevidst for ikke at lade mig påvirke. Altså jeg er jo klar over selv, hvordan jeg har spillet. Det har jeg ikke brug for en eller anden avis, der skal sætte et eller andet på tryk om min karakter eller et eller andet. Altså det, jeg ved det godt selv, at jeg skulle gøre bedre, eller om jeg har gjort det godt. Så det, for ikke at blive påvirket i en negativ retning, så undlader jeg bare at kigge på det. Jeg prøver at undgå det så meget som muligt. Jeg ved godt, det er svært, hvis man lige får en sms til hjemmefra, men avisen læser, at det ligger nettet, går jeg heller ikke på internettet, hvis det er. Altså, så bliver det alt muligt andet information og sport, hvis det er det med håndboldsiden, det går jeg ikke. Stort set samtlige aviser og medier, de elsker jo at give karakterer efter, at I har spillet landskamp. Er det ikke fristende lige at slappe og se, hvad I har fået? Altså jeg synes faktisk, efter vi har snakket om, hvordan de der karakterer bliver givet, altså så man bliver bare sådan lidt, at jamen, de jo, der skal gives nogle karakterer rigtig hurtigt efter kampen og sådan noget, så synes man, altså man kan jo ikke sætte 16 spillere, give dem en karakter inden for rimeligheder. Så altså jeg synes, de er sådan lidt ligegyldige. Men gør man noget i landsholdslejren for at lære spillerne om mediernes påvirkning? Altså vi snakker om det, altså at man måske skal lade være, fordi det netop kan påvirke en i en negativ retning, at vi bruger hinanden internt i stedet for. Men det er ikke noget, der er forbudt eller noget, så nogen læser, andre læser ikke. Jeg er så en af dem, der vælger ikke at læse. Det er også, hvis der er nogen, der sidder og læser, at man så ikke lige sidder her i kvise. Der står lige der, det er, altså man sidder så over i hjørnet, og så sidder og læser det, så andre folk ikke, der sidder siden, at lige får et, nå, der står en lille om os, og så bliver man måske lidt nysgerrig, men alligevel, at man, ja, går til siden, og så sidder og snakker, sidder og læser for sig selv, altså det. Så ved folk godt, hvem det er, der læser, så altså, hvis de har brug for at vinde nogle af tingene, så gør de med de andre, som også læser tingene, jeg læser. Det er så klart.